Hej så sammen og velkommen til Lidt og Service-spillerne. Og det er Fashion, og vi har... Yes, vi har Exploring Studio med, og på min kanal har vi Patrick med. Hej. Jeg har to topics at snakke med i dag. Det første er, mig og Etsmoy YT, vi kommer til at lave sådan en serie inden for en Freaky-wheel inde på Kreativ, hvor vi hver lørdag eller fredag, hvor vi kommer til at bygge et eller andet. Og det andet, så vil jeg min tastatur her larmer ret meget. Ja, mit også. Og hvorfor tager du egentlig armer på? Men yes, jeg har faktisk også et topic, det der med, som du sagde, med kreativ. Det kan godt være, at i stedet for kreativ, så kommer det sådan en mening for spændpapir af, men det må I bare skrive en tegn ved. Nå, jeg har også en ting mere. Er du færdig med at snakke? Er du færdig med at snakke nu? Ja. Og det andet, jeg har, I kan skrive lige dernede i kommentaren, lige nede i kommenten, der kan I skrive, for eksempel hvis mig og Mathias, vi skal gå ind og finde en server eller et eller andet, eller for eksempel vi skal æde et eller andet klamt, eller æde en chili eller et eller andet, så bare skriv det ned i kommentaren, så gør vi det. Ja, sorry for det der. Ja, altså hvis det bare er noget seriøst noget, altså ikke sådan for eksempel æde en chili eller et eller andet, så gør vi det måske. Så kan det være, at efter en uge måske, så kan det være, okay, vi har lige tænkt over det, okay, det bliver et ja for dig, og så kan det være, at du vinder et eller andet, for eksempel en video med os eller et eller andet, fordi du har skrevet sådan en god kommentar eller et eller andet. Men ja, det er bare... Det kan være. Ja, I skal bare gå ned i kommentaren, bare skrive en IP, og så tjekke den ud. Ja. Så giver vi eller en udfordring eller et eller andet. Hvem der kan have en isterning i munden i længst tid, hvem der kan bunde et eller andet, hvem der kan bunde en flaske vand hurtigst. Ja, et eller andet. Men så til sidste video, så kan vi give stjerner for, hvor god vi synes sådan er. Sådan. Ja. Så jeg tænker, at i den her video her, der prøver vi lige at vise jer YouTube, hvordan at vi mener med det der giver stjerner. Så hvad jeg så giver jeg først stjerner, og så hvad jeg så giver Mathias stjerner, eller omvendt. Det skal man blive ud af. Så kan vi faktisk godt give stjerner for den her server. Ja. Jeg synes. Men vores plan med det her, det er, at vi vil bo i et bjerg, var det ikke sådan? Altså, som jeg mente, så grunden til, at jeg hakker så meget jord, det er fordi, at så laver jeg en kæmpe, hvad kan man kalde det, meget, meget stor firkant. Og så imens, så kan Mathias lave sådan en fælde, for det er vi jo ret OP herinde, det kommer vi nok til at være. Og så claimer vi det bagefter. Men ja, sådan vores hus, det kommer sådan til at være oppe i et bjerg af, eller Mathias, du kan faktisk bare begynde at løbe, men så hakker jeg en masse jord. Ja, så prøver jeg simpelthen ikke at finde et sted. Hey Mathias, hvor er du henne? Du skal ved den der crafting table der, så skal du bare løbe lige ud. Ej, så løber jeg ind i lava. Det gør du. Ja, men du skal ikke løbe. Det er portal der. Fedt nok. Nå, men yes. Skal vi cut indtil vi har fået lavet lidt af huset, eller? Nej, jeg tænker bare, det er fedt. Men yes. Please? Au. Okay. Det kan faktisk godt være lidt kedeligt at se på, så jeg tror så jeg cutter, Mathias. Ja, jeg cutter også, så vi ses nemlig. Så, og så er vi tilbage, som I kan se, så er det en skybase. Ja, og vi er sådan begyndt lidt på vores base her. Ej, det er sådan lidt noget, der regner lige. Okay, kan jeg få lidt træ, så kan jeg spille den. Ja. Bare lige kom her. Okay. Sådan en stak. Tak. Og så, husk ikke efter 3, fordi skal I se vores koordinater. Ja, det bruger vi stødt ikke, fordi det er sådan ret noget, at vi siger, den vores skole. Ja. Og det kan også godt være, at vi laver sådan en video, hvor vi rater folk. Ja. Men, altså sådan en base, som vi finder, ikke også? Ja. Og, yep. Jeg skal bare lige prøve at bygge det lidt større. Jeg har ikke sådan rigtig en idéer, andet end jo, at vi skal i hvert fald have en mikrobase. Og yes, som I kan se, hvis jeg lige skal... Hey Mathias, er du en F-rum dernede? Nej, for jeg kan ikke sætte F-rum, der vil have med. Som I kan se, så har vi et infection. Den hedder IT Skills. Så yes, det var super fedt. Og hvis I kommer ind, så kan I desværre ikke join. Måske. Det kommer an på, at det er nogen, vi kender, og vi kan stole på. Ja. Altså
vil sige, hvis de har over 30 subs, så må de... 30 subs. Nej, vi skal da ikke alt for mange i. Nej, men altså, det kan... For eksempel, vi kan lave en giveaway på et eller andet tidspunkt, om at der kan være 2, der kan join vores faction. Ja. Måske kun. Ikke også? Okay, så er der på 1 stik 3, eller ikke. Okay, det begynder at blive ret stort. Yes, det regner ikke mere. Men yes. Som I nok også har set på min sidste video, så er jeg som begyndt at redigere igen. Eller igen, ja. Så jeg begynder at redigere. Tror jeg også, jeg vil på i mine. Det vil der nok komme til at stå. Jeg vil nok også snart få... Hvis der er nogen af jer folk, der kan lave nogle introer, så søger jeg en. Ja, jeg søger også en. Så hvis I kan lave sådan en til mig, så bare skriv i kommentarer. Eller til mig, Patty PlaysMC. Yes. Ja, lad os bare lige bruge koncentrere os lige om gameplay. Og der vil nok også snart komme en Shrine gameplay ud på min kanal. Og nok også på min kanal, det tænker jeg, at vi gør i næste video. Som, altså, nu ved jeg ikke med dig, men hvis du har tid om bagefter den her, så skal jeg nok lige kigge Facebook og sådan lidt. Jamen, så kan det være, at vi laver en lille survival games video, hvis du er med på det, Mathias. Ja, og den her video, den kommer nok ud fredag. Ja, det tænker jeg. Min jeg kommer nok ud. Enten så kommer den ud fredag, eller så kommer den ud i dag om... Torsdag. Hvad? Ja, om torsdag. Og jeg optager den her om onsdagen. Nej, det er torsdag. Nå, der er torsdag i dag. Den kommer nok ud i dag, tænker jeg. Altså, hvis jeg uploader den lige når jeg er færdig. Og så kan jeg lige, mens den uploader, så kigger jeg nok lige på Facebook om det. Og ja, I kan også godt gå ind, og så kan I subscribe til min Facebook, fordi derinde, der kommer der altid, ja, der skriver jeg altid, gå lige ind og se min nye video. Yes. For eksempel, det kan også godt være, at jeg måske, eller i weekenden, hvis du er med på det, at så kan vi livestream. Måske. Ja, det ved jeg ikke helt. Altså, hvis vi har tid. Må du lige have din øks tilbage? Nej, lige meget. Men jeg tænker, at vi skal til at lave væg snart. Så. Ja, kan du egentlig ikke lige begynde med det, mate? Nej, ikke fjern det. Hvorfor? Fordi det er vores overetage. Jamen, det kan jeg ikke lave lige nu. Nej, prøv at lade. Tænker jeg bare lige. Men yes. Jeg laver Så lige... Jeg sætter også lige crafting table. Ja, men jeg har også en crafting table. Ja. Så er vi 2 crafting table. Vi er så rige. Jeg sætter også lige 2 chests. Huh. Så kan jeg lige lægge noget. Men yes. Nej, what? Det kan godt være, at jeg går ned og miner i næste video. Så vi kan skaffe os nogle diamanter. Yes. Okay, jeg begynder bare lige med at lave vægge. Skal det også være ud af træ, eller? Ja, det er altså, jeg har, jeg har... Hvor mange stacks stone brick har du? 2 stacks. Okay, vil du lige droppe det ned på mig? Hvor mange har du? Jeg har 1 stack, vil du lige droppe det bag dig? Ja. Boom. Okay, men Og jeg tænker altså... hvad? Du snakker bare først. Jeg tænker bare, at vi snart skal tage den her video af. Fordi... Ja. Men Mathias, jeg tænker, at heroppe, hvor jeg lige er ved at bygge, heroppe kommer der nok til at være et køkken. Hvor vores crafting table er der. Wow. Og chests. Hvis du er med på det. Men folkens, jeg bliver så nødt til at sige det, men Mathias, du runder den af. Ja, husk at gå ned og smide like på begge kanaler, og så er det ikke andet at sige ind. Vi ses i næste video. Hej.